Hvad sker der i EU på klimaområdet? Det er et godt spørgsmål. For 5 år siden var der valg til Europaparlamentet. Der blev valgt en ny EU-kommission, altså en slags EU-regering. Og valget handlede i meget høj grad om klima. Og hvis vi kigger tilbage på de sidste 5 år, så kan vi se, at perioden startede med en form for klimaoptimisme. EU trak lynhurtigt i arbejdstøjet og fik lavet det, man kalder Green Deal, en stor aftale, en pakkeaftale om alle mulige grønne initiativer, som man så har forsøgt at lande i løbet af de her 5 år. Så ramte coronakrisen, og det gav et ordentligt grundstød til europæisk økonomi. Og for at modvirke sådan en nedgang i økonomien, så lånte EU-kommissionen og EU en masse penge, og de skulle blandt andet investeres i grøn omstilling. Så der kom altså både politiske initiativer og en masse penge til klimaområdet. Men så vi her for cirka 2 år siden Ruslands invasion af Ukraine, og det gav EU et behov for at stoppe med at bruge russisk gas. Og så blev det pludselig lidt trægt med at finde tid og penge og fokus til klimaet. Så i en periode har vi set, at lande er begyndt at bruge kul igen for at have energi nok til industrien i for eksempel Tyskland. Så det sidste års tid, der har vi set en politisk boksekamp i parlamentet, hvor vi har 2 fløje, en lidt grønnere fløj til venstre for midten og en lidt mindre klimaorienteret fløj til højre. Og det er ganske få mandater, der adskiller de 2 blokke, kun omkring 3 sæder ud af 705 i parlamentet. Så din stemme bliver meget afgørende ved valget. Det er simpelthen muligt for dig at tippe det flertal, der ligger mellem grønne og mere sorte politikker. Mellem en klimaambitiøs dagsorden og så måske en lidt mere kulfokuseret fremtid.